tror, de er kommet for deres fornøjelses skyld. Tag fejl. Jeg skal sørge for, at de ikke kommer til at glemme deres soldatertid. Den gode gamle slagmark. Ja, hvordan tror du, de andre har det med kannibalen, hva? Gevær over højre! Skud af! Mit gevær. Jeg glemte det i bilen. Gevær med! Fod! Jeg mangler en partner. Jeg mangler en partner. Det er ikke rart, når man mangler en mand. What does it mean, Sam? Jeg elsker dig, Nut. Gør du det? Jamen det... Melle! Han har vrøvlet med bisserne. Ja. Lad far se. Han lukker op, hva? Au. Er der den lille bisse der? Ja, den går ud. Det er karneval!